Så er det fredag den 28. og på mandag, der er det den 1. maj. Der har vi udsolgt på Grimfest i år. Og jeg vil egentlig bare lige sige, at vi offentliggør hele programmet i dag, og tidsplanen osv. Jeg synes selv, at vi har fået lavet nogle ret fede koncerter til at lave et fedt program. Bandsene og tidspunkterne, de skal spille på, og scenerne, de skal spille på, det er det, jeg har haft lidt fokus på, så vi bygger op til en god fest. Jeg tror, det bliver en god oplevelse. Jeg vil egentlig bare sige, at jeg er spændt på det, og hele det her med den åbne tilgang og med økonomiark og så videre, der har jeg mere info omkring det, og en overordnet drøm, jeg har. Og den vil jeg egentlig snakke om efter 1. maj. Men lige nu fokus på den gode fest og det fede program. Gå ind og lyt det, hvis I ikke kender det hele, fordi det er i den grad et lyt værd. Men på mandag 23.59. Jeg er helt vildt spændt på det. God weekend!